Så der ikke mere plads. Vend og pres stille. Igen. Og en sidste gang. Første øvelse er højre hånd. Kommer til at skubbe mod himlen. Venstre hånd mod jorden. Vi trækker vejret ind. Og ud hver sin vej. Pres. Indtil der ikke er mere luft. Så vender den. Og træk den vejret ind. Modsat. Stilling meget godt. Højre håndflade vender frem. Venstre håndflade vender frem. Jeg trækker vejret ind, mens jeg kører hen i gulen. Træk vejret ind. Og når jeg ikke kan komme videre, i den her kastol, lider jeg fat i gulen. Og træk. Skulderbladet mødes. Vi tager den samme side igen. Højre hånd. Venstre hånd. Dyb vejrtrækning. Kom ned i benene alle sammen, så kan du træne et stykke. Godt. Ind. Og op. Modsat. Yeah. Og. Samme side igen. Yeah. Gå. Og luk af. Hænder ned i hoften. Højre hånd. Skubber frem. Så får jeg en modstand hele vejen. Giv slip på alle spændinger i kroppen. Luk og modsat. Yeah.
Stelle. Lid. Oh ja. Æggestykke. Ah, lidt læg. Stræk noget ind. Jeg kører ned med hovedet. Overkrop. Over imod venstre og kører sit gode. Bagspil altid trukket i. Æggestykke. Stræk noget ind. Tilbage til marven, hvor det kom fra. Træk dig ind. Ned. Modsat. Stræk bagefter. Og tilbage igen. Og luk. Let pres ind mod kroppen, og et let pres ind mod nakken. Jeg tager noget dybt. Højre albu til venstre op. Og tilbage til en. To gange til. Og. Twist. Tag lidt. Modsat gå. Så. Så. Spæ. Og lidt lov. Samler fødderne. Samler fødderne hen. Et. Du må gerne trække den først. Sidste gang. Hænderne på ryggen. Jeg samler fødderne. Vi skal op på tær i indåndingen. Jeg skubber ind imod min ryg og masserer omkring lyren. Træk vejret ind her. Og helt afslappet, fald ned, så der kommer vibrationer igennem kroppen. Det er simpelthen. Jeg kunne mærke det hele. Det var en. Op. Og. Sådan. Ikke glemmer at massere. Sidste et. To. Og luk. Højre hånd under navlen. Venstre hånd ude. Vi kommer til at køre i cirkler. Der er indånding på vej op. Stop. Og cirklen tilbage er ude op. Det er en massage ind imod tarmen. Spis det så dybt. Ikke op med mavesæk. Otte den ene vej i jeres eget tempo. Og otte den anden vej i jeres eget. I kører selv. Godt.
varmt, varmt, varmt. Så varmt som det bliver, så ligger vi over øjenlågene. Varmt, ja. Træk ud. Fingerspidserne gennem håret. Ned til nakken. Vi holder for ørene. Ikke nu, så det her. Og trummer på baghovedet. Prøv at køre det forfra. Et. Stop. Hold øre. Gå. Slip. Kør to gange til. Gå. Fokus på massagen i hovedbunden. Et. Træk, træk, træk. Massere, massere, massere. Gå. Stop. Op. Og vi masserer ørerne, fingre bagved. Ikke for hårdt. Bagørerne. Nakken. Venstre side først. Tak. Masserer. Pinch. Tak. Tak. Skulder. Skulder. Overarm. Træk i lillefingerne. Træk. Næste. Tak. Ikke få dem til at knække. Blad. Modsat. Tak, mange tak. Det var super.